Undskyld. I bor måske her. Jeg er bare ven og læseren. Hvem er de? Jeg er vandaflæseren. Jeg er bare vandaflæseren. Er de den nye vandaflæser? Jeg er den nye vandaflæser. Åh, så de den nye vandaflæser. Hvor er jeres vandmål? Vi vil venlig at låse mod. De kunne vel ikke låse mod i bygningen. Jeg kunne vel ikke få dem til at låse mod. Viseverden. Hun skal tale med Viseverden. Kender de Viseverden? Nej, jeg har ikke mod til at trykke af. Vil det ikke nok hjælpe mig?